Søren Jensen gør sig klar til sin daglige gåtur. Det er meget, meget blødt. Du kan se, hvor der er bøj der. For 16 år siden blev hans venstre ben amputeret. Som følge af hans diabetessygdom kunne han ikke mærke, at en knogle prøvede at komme ud gennem fodsålen. Det kostede benet. Sådan der. Jeg skal tage et billede. Det ser ikke rigtigt, som det skal. Han skal snart have en ny protese. Den er ved at slidt. Jeg går... Nu går tur her, så det er bare gerne mellem 10 minutter og et kvarter. Men jeg kan godt gå længere. En slidt protese er ikke eneste forhindring for Stig. Vi skal op her på nogle af til fliserne. Og det har kostet et par ture på jorden. Ja, jeg går tit. Det lærer vi jo.